Hvordan ser de ud, fuglene? De har jo vinger. De fleste af dem, ikke alle sammen har. Kiwien har ikke, for eksempel. Men stort set de andre, tror jeg, har. Og det er to vandrette ting, der sidder midt på kroppen og går ud til siderne, som de slår ud, og enten kan de baske med dem, eller de kan svæve på dem i luften, så de kommer hurtigt frem. Allerede fra før de får fjerne, sidder de oppe på redkanten og basker mange gange, ikke? Hvor de så til sidst er udviklet nok til at kunne slippe redden, og så flyver de lige pludselig, og så virker de virkelig utrolig overrasket at se på bagefter. Indtil de så bare kan, så gør de det bare. Og det er ligesom at gå for os. Det er jeg ikke i tvivl om, altså. De vil komme her fra havternerne, ned langs Norges kyst og udenom England for eksempel, videre ned. Og helt ned til Sydpolen. Hvad laver de på Sydpolen? Jamen, der flyver de rundt langs kysterne omkring Sydpolen og fisker. Okay. Slår i vandet. Hele fuglen ryger under vandoverfladen og fanger en fisk. Og så flyver de op, helt op igen? Ja. Hvert år? Ja, så flyver de op igen hver år. Det er en rejse på... Den ene vej er en rejse på ca. 20.000 km. Så de flyver i hvert fald 40.000 km på deres træk hvert år. Hvis jeg tænker en fantasifuld tanke omkring det, så synes jeg jo, det er så fedt, at hvis jeg bare kunne slå armene ud, og så bare svæve ind over et område, og ned, hvor jeg havde lyst til at være, og se på nogle ting. Ikke? For mange, der vil det jo være et ønske bare at kunne flyve ud til nogle sandstrande, nogle badestrande, når de har lyst til det, og slinger op og hygge sig om aftenen og sådan noget. Og for andre, der er det nogle andre ting, de gerne vil se. Det vil jo være det ultimative for os i vores fantasi, når vi kan flyve. Vi kan simpelthen stå, hvor vi har lyst til. Ikke? Det vil jo være stort.